Hej, så er vi her igen. Vi skal lave vores anden makeup tutorial i dag, og i dag der skal vi have fokus på contouring. Det er det hedder, ikke, Nina? Det er det. Nina, hun er mega god til det her med at få ens kindben til at se meget flottere ud, og læberne større, og næsen lidt slankere, og det hele det spiller bare, når Nina hun har været i gang med hendes contouring. Så i dag så vil vi altså vise jer, hvor meget en flot contouring det egentlig kan gøre for en, og hvor meget man ligesom, det er nærmest ligesom sådan noget make-up kirurgi. Kan man ikke også sige det, Nina? Jo. Fordi at man kan virkelig gå ind og ændre meget med make-up. Den her, den er fra Wet n Wild, og deres primers er virkelig gode. Grunden til, at en primer den er rigtig god, før man tager make-up på, det er fordi, at den ligesom går ind og mindsker de her porer, de her ting, der ligesom er i huden, ikke? Det går ind og mindsker dem og udglætter linjer, og så gør det bare huden rigtig dejlig blød. Så jeg bruger altså altid en primer, inden jeg lægger makeup for, ligesom at den holder bedre også. Så er vi kommet til foundation, og det er som altid Jane Iredale, jeg bruger, fordi at det er bare den bedste foundation, der overhovedet er. Og så fordi at min hud virkelig kan tåle den, fordi den altså går ind og tillukker porerne. Den går ikke ind og tilstopper huden, så den ikke kan ånde, og det er rigtig vigtigt for min hud, fordi at jeg døjer så meget med urenheder. Altså min hud den skal virkelig have en masse luft og fugt, og det giver den her altså virkelig. Den er virkelig god, og der er også noget solfaktor i, og det er også lidt en concealer og sådan alt i en. Den er virkelig god. Så den bruger vi igen. Jeg ved godt, jeg har snakket meget om den, men jeg er altså også bare vild med Jane Iredales produkter. De er virkelig gode. Et lille beauty tip, der kommer lige her fra hjertet. Hvis nu du har nogle sådan linjer, rynker, du er lidt træt af, så lad være med at putte alt for meget foundation og concealer ned i dine linjer, fordi det gør bare, at de ser meget dybere ud. Og jeg har jo sådan en, jeg døjer meget med her i panden, sådan en rigtig træls dyb rynke, og derfor så putter jeg aldrig ret meget foundation i panden, fordi det ligesom, jeg føler, at så fremstår den meget mere tydeligt. Så hvis du har noget, du er lidt træt af, så lad være med at putte for meget på det. Så har min hud fået en meget smuk, jævn glød, synes jeg selv. Jeg elsker Jane Iredale. Det kan ikke siges nok. Nu vil jeg nemlig lave mine øjenbryn. Og det er det samme produkt as usual. Det er NYX Eyebrow Cake Powder. Den bruger jeg altid. Den er virkelig god. Jeg bruger altid den mørke farve her, som I kan se. Og så er der sådan en hvad hedder sådan noget der? Gelé, hvad hedder sådan noget? Farvepomade i den. Ja, altså sådan en slags voks, du ligesom kan putte på øjenbrynene inden for, det ligesom, at puderen holder bedre derpå. Nu skal vi til det spændende. Det er nemlig contouring, og der har vi købt sådan en mega sej palette her fra Beauty UK, som ligesom har de her 4 forskellige contouring farver. Og nu skal vi til at farve op og lave nogle spændende skygger. Vi starter med farven number 1, og den skal lægges på kindben, lidt hernede, for at man bliver lidt tyndere, næsen og lidt i panden. Så er det highlighter, og det er number 3, og den skal vi bruge under øjnene. Og hvor mere Nina? Her imellem de mørke streger på næsetippen, og så lidt på hagen, og så lidt her. What she said.
Nu blender vi. Det er vigtigt, at man bare sådan tager sig rigtig god tid, når man blender ud, og man sådan drejer penslen i cirkulære bevægelser, og ikke sådan driver for hårdt ved, fordi så fucker det lidt op. Man skal virkelig være omhyggelig og langsom og tage sig god tid. Så er vi kommet til det næste, og det er contouring palette. Man kan sagtens bare vælge at bruge kun puderformen, og altså kun lave contouring med puderen, og ikke så meget med det her foundation. Det vil jeg nok bruge mere bare til hverdag, fordi det er nemmere lige at lægge, og der er ikke så meget, der skal blendes ud. Hvor at foundation, den er mere sådan til fest, og sådan, når man virkelig gerne vil have en ordentlig dækning, og det virkelig bare skal se lækkert ud. Og derfor så har vi simpelthen valgt at bruge både foundation og den her i dag. Den her palette, den er fra Smash It. Og den hedder 6 Color Contour Powder Palette Mix 1. Ligner sådan en lille bærbar. Ret stor. Der er meget puder for pengene. Så har vi den mørke farve her. Så tager vi den på kindbenene. Bruger vi den her lille firkantede svamp til at lave sådan lidt næse contour. Det var ikke den farve. Vi bruger den mørkeste farve. Så gør man bare lige sådan her. Kan man ikke se? Vi holder den her på næsen, herude på kanterne. Tænker lidt, at vi prøver at bruge den her børste, og så blender vi den farve sammen med den der. Ja. Og putter dem under øjet. Så er det number 4, og det er sådan en smuk highlighter. Den går ind og ligger over kindbenet. Så har vi lidt her på næsen. Så er vi kommet til noget øjenskygge. Det ligner også en lille bærbar, det her. Den er nemlig fra det der mærke, der hedder Smash It. Og den hedder Eyeshadow Palette Mix 11. Og der er også nogle rigtig smukke nude, brunlige farver. Alle sammen nogle farver, jeg rigtig godt kan lide. Og de her to farver blandet sammen. Og vi putter dem på hele øjenlåget. Jeg tænker faktisk, at vi lige går ind og giver den lidt mere mørk. Jeg bruger den her farve, der er der. Og vi bruger den der farve. Og jeg blander lidt af den her farve oveni. Så er vi kommet til mascara, og det er fra Revolution, The Mascara, og den er virkelig god. Det er min nummer 2 herfra, og jeg tror, jeg har svært ved at forestille mig, at jeg overhovedet skal have andre mascara end den her, fordi prøv lige at se børsten, venner.
Så er vi kommet til hjertet. Den er også fra Revolution, og det smarte ved den her, det er, at den ligesom er bronzer og blush og highlighter i en, så det er et 3-i-1 produkt. Den er virkelig, virkelig fin. Triple Bake Blush It Triple Blush. Vi er kommet til mit yndlings, det er nemlig læberne. Det er en lip liner fra Dinardale. Det her det er min nummer 4, tror jeg. Jeg har brugt virkelig mange af dem, og det er den, der hedder, det er bare sådan en nude, den hedder Nutmeg. Og så har jeg prøvet sådan en ny en her, som er sådan lidt en gloss fra Milani. Og jeg kan godt sige jer venner, hvis I kunne dufte igennem skærmen, så ville I blive in love. Det dufter så freaking godt, er det ikke rigtigt, Nina? Den er virkelig god. Det er virkelig god. Man får lidt lyst til at spise den, men det skal man ikke. Jeg har faktisk prøvet smag på den. Ja, okay. Men det skal I ikke, venner. Jeg glemte lige at sige, at den her lipgloss, den hedder Precious. Fordi man bliver nemlig precious ved at bruge den, og den dufter virkelig godt. Det er en lipgloss. Det er en liquid lipstick. Anine siger, at det ikke er en lipgloss, det er en liquid lipstick. Gode ved den her, det er, at jeg kan rigtig godt lide sådan nogle matte læbestifter, som ikke skinner ligesom sådan lipgloss-agtigt, for det kan jeg faktisk ikke lide. Så det gode ved den her, det er, at den falder sådan mat, den tør sådan ud på læberne, uden at tørre læberne ud selvfølgelig, men den gør sådan, at man får et mat look, så det ikke så sådan skinnende ud, og det kan jeg nemlig godt lide. Så slutter vi af med min yndlings foundation puder fra Dinardale. Det her produkt, det er nok det produkt, jeg elsker allerhøjst af alle mine makeup produkter. Det var den bedste puder. Og den slutter vi lige af med, bare lige for lige at give det hele sådan et lille, altså så det hele lige sådan fader ind. Til sidst så er der den her setting spray fra The Revolution også, for lige at sætte det hele, så det bliver siddende længe. Og så gør vi det her. Fordi jo hurtigere den tørrer ind, jo længere holder den i mix. Så er vi færdige, og jeg synes jo selv, at det er blevet rigtig, rigtig godt. Og det vi virkelig har fokus på, det har været ligesom at gøre mine kindben tydeligere, og gøre mig lidt slankere hernede, fjerne lidt dobbelthage. Og så har fokus været rigtig meget på at contour næsen, så den bliver smallere. Det hele det er bare sådan markeret og tyndt og pænt. Og vi siger tak til Anonymusen igen for at være med på min make-up tutorial, og fordi hun er så mega sej til at lægge make-up. Alt det her make-up, det er jo fra Coco Panda, og det er vegan. Det er nogle virkelig, virkelig lækre og billige produkter. Jeg linker til dem alle sammen i mit blogindlæg, som jeg linker til hernede under. Og så kan I ligesom klikke ind og kigge på alle de her produkter, som jeg har brugt i dag. Tak fordi I stod med. I må rigtig gerne subscribe, hvis man kan det, så bliver jeg skide glad. Hej hej! Hej hej!